Nå, gud, det er det, du er. Ved du, hvad vi skal fejre i dag? Nej, hvad skal vi fejre? Du skal næsten have lov til at gætte det. Så prøv lige at komme med en gang. Kom. Sådan. Så er vi videre. Tænk for mig. Er du med? Ja. Super godt. Så det første, vi skal have med, det er champagne. Er det champagnedag? Nej, det er det ikke, men det er rigtig, rigtig tæt på. Så vi skal lige ud og køre, så får du anden lidt tråd herefter. Er du klar til at komme med ud og køre i Mario Karten? Fedt. Jo, kommer her. Du må gerne komme med. Goddag og hjertelig velkommen til McDonald's. Jeg hedder Josefine. Hvad må jeg gøre for dig i dag? Hej Josefine, kan jeg bede om 2 store pommes og sursødsauce? Ja, selvfølgelig. Du kan stadig gætte, hvad det er? Nej. Nej? Nå, men så må spændingen jo vente. Hej. Tak skal du have. I lige måde. Okay, så nu har vi champagne, og nu har vi pomfritterne. Kan du gætte, hvad dag det er i dag? Nej. Stadig ikke? Nej. Det er... Nej, ved du hvad? Ved du, hvad vi gør? Nej. Hvis I derude kan gætte, hvad for en dag det er i dag, så vil jeg gerne lade en af jer vinde den her champagne her. Så skriv i kommentaren og kom med et forslag på, jamen, hvad for en dag er det egentlig i dag? Og så hvis I gætter rigtigt, så laver vi en konkurrence, hvor I kan vinde den her lækre champagne. Og så vil vi jo bare nyde champagnen og pomfritterne. Ja. Ja. Skål. Skål.